Vi brainstormede på broer. Vi fik et foredrag omkring Navier og James Finlay, som var 2 gode byggere. Disse formler blev brugt til at beregne stangkræfter. Vi fik et program, hvor vi kunne tegne broer, og den kunne vise, hvor mange kræfter der var i Carinier. Her lavede vi forsøg, hvor vi målte kræfterne på broen. Her har vi resultaterne fra vores målinger. Vi lavede et forsøg om udbrænding af materialer. Her er ingen lod på. Her ser I samme forsøg med lod på. Det var de materialer, vi havde til rådighed. 12 af 3 ark, 2 meter snor, 33 meter tape. En skitse af vores bro. Her byggede vi broen. Papir kan foldes. Papir bliver svækket, hvis der bliver bukket på det led, hvor de bliver belastet. Det ødelægger naturen, når vi fælder træer for at lave papir. Tape har en fremragende klæbeegenskab på pap og papir, og så er det meget rivestærkt. Snor kan bruges til at udspænde ting, til at binde ting sammen, og så er det svært at rive over. I dag også, det kan det godt. Tryk på den er 4 cm bred. Det er den. Den kan holde til... Hold lige vægt. Så lagde den her på. 4 cm. Bare kan. Første. Værsgo at hælde i. Der var engang sådan en lille bøtte, man kunne hælde i med. Godt. Altså spanden. Hvis den kan holde så meget, så kan den holde til en spandfuld. Skal vi ikke bare hælde det hele i på en gang? Nej, jeg tror ikke, det er det er spændende. Ja. Jeg tror, den holder 5. Jeg har der Kilo? 80 stykker. Nej, 5 af de der. Det er fint. Ja. Jeg holder 3. Jeg aner ikke, hvorfor de har lavet stænger. Bare lige for Meget små kopper. Ja. Skønt at have dig. Så kan jeg bare... Det kunne holde. Kom her. Hoppøvle. En skitse af vores træbro. Så byggede vi vores træbro. Det er så vores bro. Crash test for de forskellige broer.